Rederiet Eria har sat kurs mod de venlige himmelstrøg, og det er blevet positivt bemærket på finansmarkedet. Tredje kvartal 2014 sammenholdt med tredje kvartal 2013 jo en flot fremgang på omsætningen på 42%. Ikke alene oplever Eria en stigende omsætning, men også resultatet er blevet fordoblet i løbet af det seneste år. Vi har nu fået skabt det her grundlag og den her platform, der gør, at der er værd at bygge videre på. Nu med en soliditet over 20%. Så det er jo rimelig tilfreds med. Hvor Eria tidligere var skrøbelig, fordi omsætningen var koncentreret om nogle ganske få kunder, ja, så er kundegrundlaget i dag langt mere bredt, og det glæder CEO Henrik Normann Andersen. Vi er frem for alt tilfreds med, at vi har kunnet tiltrække nye kunder i både vores consulting og vores logistiksegment. Så den afhængighed, der var af andre enkeltkunder før, som Maersk Line for eksempel i vores containerforretning og enkelte olieselskaber i Sydamerika, den er nu minimeret. Det er meget tilfredsstillende. Så alt i alt et fornuftigt tredje kvartal. Nu er Eria ikke længere et rederi i traditionel forstand. Rederiet har udviklet sig til at være en maritim konsulentvirksomhed. Altså efter at den er tegnet, så er der kommet nye krav, internationale krav, så de har været nødt til at lave det om. Som driver andre skibe og driver konsulentvirksomhed ved skibsbygning og vedligeholdelse af containere, både i Sydamerika og i Asien. Vi driver 33 skibe for industrielle kunder, som Dong, Vattenfall, Kier Capital, TK, der er noteret i New York. Store internationale selskaber, som gerne vil betale for den kvalitet, vi leverer ud af København. Så har vi det er ship management-delen. Så har vi vores consulting-del, hvor vi har tilsyn med primært nybygninger rundt omkring i skibene. Der er masser af sydamerikanere, som grundlæggende ønsker at være uafhængige af amerikanerne. De bygger deres egne skibe, de vil have deres egne olierigge. Der er en enorm boom i Sydamerika, hvor man sidder på en stor del af verdens oliereserver. De har ikke kompetencerne til at bygge de her skibe. Det hjælper vi med i Asien. Så det at kunne kombinere vores evne til at arbejde med de her kulturelle forskelle i Sydamerika og Asien, det gør virkelig en forskel i consulting-afdelingen, og det har øget indtjening markant. Det faktum, at Eria har solgt ud af rederiets flåde og andre aktiver, giver naturligvis en mere positiv billede af egenkapitalforrentning i forhold til traditionelle rederier. Men det har sin helt egen forklaring. Vi har en egenkapitalsforretning på hele 94%, og det er jo flot at se på, og det er også lidt og dejligt at kunne sidde og prale af det, men det hænger jo sammen med, at vi har den størrelse, vi har, og der, hvor vi kommer fra, hvor vi tidligere var et rederi, til vi nu er i dag, kan vi sige, er en maritime service provider, som leverer alle de ydelser i en asset-light platform. Så smirrende, og vi er glade for tallene, og vi er meget tilfredse med dem, men så tror jeg heller ikke, man skal lægge mere i det end det. Men som privat investor skal man vel passe på, fordi det er jo en aktiekurs, der svinger ret meget. Det gør EAs kurs, og det gør den jo i kraft af, at vi har nogle relativt store aktionærer. Vores største aktionær med 29% er Kier Capital. Vi har lønmodtagernes styretidsfond med knap 25%. Og så har vi vores formand i hans regi, som har 16%. Og en enkelt anden investor, der har 11%. Så der er under de her 20% i frit flow, og det gør jo, at aktien er relativt illikvid, og derfor svinger. Men når man så ser på aktiekursen, købs- og salgsprisen, så selve spreadet på de her kurser, den er faktisk meget lille for tiden. Har du en forklaring på det? Jeg tror, det er et udtryk for, at der er blevet en relativt stor interesse for jer, og der er mange, der sidder og holder øje med i øjeblikket. Der er en markant større handel med aktien, end der har været historisk, og det er jo et udtryk for, at vi har vakt noget opmærksomhed. Vi har gjort det godt i al beskedenhed, så det er meget tilfredsstillende.